Mulwick got poop. Okay, so let's go for it. Hi. Jeg troede, vi var venner. Måske efter det, der sådan egentlig ikke gjorde, der sådan nok gik. Hvis jeg tror. Hvordan kan man blive stået her med det? Det forstår jeg ikke. Sådan. Yeah, kom så. Let's play. Oh. I'm sorry. Did that hurt you? Let's use your butt hay to make a sexy male. Sup, Kroku? Lad os se, hvad vi har. Vi har de kasser der. Jeg tror, jeg vælger den dreng. Okay. Jeg ønsker, jeg kunne vælge den dreng i. Jeg vil have navngivet ham Steve. Det er fugle sparringskald. Nå. For you did it, bitch. Jeg vil også have disse fancyers. Svin. Ja, jeg tager en ven med til dig. Du er kat. Du vil gerne have min ven. Det er Steve. Ej, Steve, du skal ikke finde det. Det bliver sjovt. Vi skal lege med den store dreng. Det skal være, vi må blive store. Nej, han gik. Jeg troede, jeg ville blive en stor dreng. Se, vi har gjort med her. Ninja. Hua. Hua. Oh damn. Ow. They was too smart for me. They can't. Okay.
Det skal jeg ikke huske de med mig, men det må jeg åbenbart ikke. Wow! Så hører man, hvor mega mærkelig en lyd, når jeg får i voldoven. Tossen er en sej fyr. Der er ingen, der kan klare ham. And we did it. Oh, we called him Bernie. Hvad så, Bernie?
Bernie ud. Bernie. Bernie. Hvad er Bernie? Ej, hvad er det så? I tricked you, Bernie. Ja, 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 ja. Kom så afsted med dig. Ja, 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 ja. Ja, hvem løber nu? That makes a lot of sense. Huh. Bouncer box. Sound that.
is get pretty and pretty. Til mig, og den anden halvdel er til Jesper. I skulle bare vide, hvor lang tid jeg brugte på den der sidste gang, jeg spillede Dimbo. Så jeg er faktisk rimelig stolt. I'm so much dead, I say. Indeed I was. That's why. Ja, det vil tage snak for 2 episoder. Så, jeg tror næsten jeg siger, vi ses i næste episode, men det er altså husk et live, så gerne se mere. Og så skype for en del, det er det. Og jeg vil se jer i den næste episode. Vi